Vi er i tinget på Lovbjerget i Island. Sam er gået frem for dommeren, og han nævner vidner og fremfører sin sag mod Ravnkel. Han gør det godt og fejlfrit. Torsdagssønnerne er også ankommet med en stor skare, som alle støtter Sam. Sam opfordrer Ravnkel til at føre sit eget forsvar, mindre at en vil gøre det for ham. Men det er der ikke nogen, der vil. Folk er løbet til Ravnkel og har fortalt ham om sagen. Han kalder sine mænd sammen og drager afsted. Han tror ikke, at der er særlig mange, der er mødt op for at støtte Sam. Da Ravnkel ankommer, kan han ikke komme forbi en stor mængde af mennesker. Der er for mange imod ham, og han kan derfor ikke føre sit forsvar. Sam fører sagen igennem til den bitre ende, så Ravnkel på dette ting bliver dømt fredløs. Ravnkel drager straks hjem igen med alle hans mænd, og han er meget utilfreds med, hvordan sagen er endt. Han slår sig ned i Adelbo og lader som om intet er sket. Ravnkel blev ydmyget, men vi blev nødt til selv at tage og små ham væk. Efter at Torger og Sam er blevet enige om at smide Ravnkel ud, vælger de begge 40 mand hver til at følge sig. De rider i flok, og ved daggry når de Jøkkelsdal. De drager over broen, over åen, og de ankommer til Ravnkels gods om morgenen. De overrasker Ravnkel ved at angribe ham, når alle stadig sover. De bryder døren op og griber Ravnkel, som stadig ligger i sin seng. Med ham tog de også hans våbenfører, og efter at Ravnkel forgæves beder for sin mænds frihed, ender de alle sammen med at blive hængt op i haserne på en tørresnor langs gårdhuset. Du må gøre med Ravnkel, som du vil. Du får 2 valgmuligheder. Du kan dø, eller du kan rejse bort. Ravnkel vælger at beholde sit liv, men mest for hans sønners skyld. Han tror, de vil have svært ved at klare sig uden ham, og Ravnkel og hans folk drejer for Adelbo med næsten ingenting tilbage. Du kommer til at angre, at du skænkede Ravnkel livet.